Det var den eneste besked, jeg havde. Og jeg studsede langmanden, som jeg boede hos, han var på sygehuset med brækket arm. Så det var kun hustruen, der var hjemme, og så en søn på alder med mig. Jeg sagde, at han ved kun, at jeg er østfyn, og østfyn, det siger jo ikke så meget. Altså, jeg kan roligt give. Om eftermiddagen kom der en ny telefonsamtale. Det var fra kommunerådet i Hesseberg. Det sagde, Magnus Lund, er det dem? Ja, ja. Hvor er de født? Jeg siger, den og den der. Ja, det stemmer. Hvor er de født? Jeg siger, i morgen. Ja, det stemmer ikke. Det står godt nok på det flyttebevis, som de har afleveret. Men vi har fået et nyt flyttebevis tilsendt. Og der står, at de er født i Viborg. Hvad er nu rigtigt, så siger? Det kan jeg sørge med, det er nogen forklaring på. Men jeg kommer i morgen tidlig. Jeg siger så, for på den måde har Danmark jo 8 millioner indbyggere. Det må jo give ham ret i, ikke? 4 millioner, når man er nogen med to gange, så må man jo have 8. Men jeg kunne ikke helt ud af det. Så vidste det sig jo, at modsatbevægelsen i Odense, som jeg fik de første, der kom op over, og som skulle give mig til nye, hvor jeg skulle, ikke skulle hælde Knud Magnussen, men Magnus Knud. De ville ikke tro på historien med en tysk soldat, der var flygtet til desertøren, der er en sydslesviger. I sagde, at det er løgn og opspænd, den vil vi ikke have med at gøre. Men et par dage efter fik de at vide, at det var måske rigtig nok mange var i år, så sendte de altså her flyttebeviset, men ikke med vojen som følelse, men Viborg. Men den forklaring har jeg altså først og senere, først og fremmest kunne jeg overhovedet ikke vide, hvad der var sket. Så sagde jeg, nu må jeg afsted for det her forklaring. Jeg kan ikke give forklaring på kommunen, nu kunne det være løs. Og så tog jeg min taske. Jeg havde været, været på Vormark i Nordfyn, på en bondegård i nogle dage. Og der var der tre sønderjyder fra Tanskland. De boede der allerede som illegale. Og nu var jeg der som fjerde. Og der skete så det der. Ved middagstid, da vi hørte pressens radioavis, ville der kunne få sagt, at tidligere elev fra Tuborgskolen, Hanne Meyer, er faldet. Det var min børn. Der kunne jeg sagt, det kunne jeg ikke få. Og derved blev de der fra Tanskland klar over, hvad jeg var for en fyr. At jeg var flygtet fra sygsvæsen, dansk sygsvæsen, flygtet fra tysk militærtjeneste. Så ville de jo helst have pakket mig i vat, og sendt mig, snørt mig ind i en stor pakke og sendt mig til Sverige. Så måtte jeg sige til dem, det går ikke for dem. Jeg har en aftale med modstandsbevægelsen i Odense, at de vil benytte mig, vil give mig lejlighed. Og jeg flygtede ikke til Sverige, for så tror alle, at jeg flygtede for ikke at komme i krig. Jeg flygtede for at være på den rigtige side. På demokratiets side. Og ikke på diktaturens side. Det accepterede de så, og så kom jeg til Sydfyn, over Vejstrup. Og der blev så tre etager hos Eskil Thomsen på Grandlund Gård. Og han, først var jeg inde hos Hans og Marie, det var min første adresse. Her sidder en, der er fætter til Marie. Okay? Jeg ved ikke, hvor du sidder her, men vi har jo snakket her. Det er vi jo. Han kom jeg først til. Og Hans ringede sig efter bror om Helge, der var kommunekasserer. Og de tog rådslåelse, så hvad man skulle gøre. Hans havde to unge karle på 16 år hos sig, og han havde bedrift på 28 tønder land. Der var ikke mulighed for en tredje karle. Så sagde jeg til dem simpelthen, når vi nu kan finde ud af en løsning, hvordan er præsten her på her i Jesper? Dagmar og Møller, han er jo den jomsige karle, så ikke boet her, prøv lige at spørge for. Så kom jeg hen hos præsten og boede i midlertid Hans Rasmussens nabo, Eske Tjokten. Så den annonce i avisen, han søgte en tredje karl, og den tog jeg jo. Eske Thomsen var sammen med Hans
i samme modstandsgruppe, at de kom som gruppeleder, så kom jeg ind der. Derfor delte de våben til Gamle Klingstrup og forskellige andre steder. Vi lavede skydeøvelser, og vi rensede våben og alt sådan noget, men mere har vi heller ikke lavet. Det var jo militære ventegrupper, som skulle sættes ind i tilfælde af, at englænderne skulle lave invasion i Danmark, eller skulle sættes ind, hvis man skulle beskytte sabotører i deres handlinger. Sådan.